Jeg ønsker at gøre verden til et både bedre og smukkere sted. Jeg er hjertemenneske og lever efter loven om karma, der siger, at den energi, du sender ud, kommer tilbage til dig i en eller anden form. Jeg tror også på, at alt har en energi, og at det har betydning, hvilken energi der skabes med. Tingene hænger sammen. Det fineste i verden for mig er autenticitet. Det ægte. Det, som er så stærkt, at det bare kan være. Sådan gør jeg også mit bedste for at være. Og jeg er tro mod mine værdier, ordentlighed, ærlighed og respekt. Jeg er sansestærk, æstetiker, og jeg oplever verden i billeder, former, mønstre og farver. Naturen, skoven, stranden og havet er en stor og betydningsfuld del af mit liv. Fordi naturen giver ro, fjerner al unødvendig støj og er en fascinerende og udtømmelig inspirationskilde, der får min kreativitet til at boble. Jeg sætter ofte fodspor en hel dag i naturen, og som filosofen Søren Kierkegaard sagde, jeg har gået mig mine bedste tanker til, og ud fra dem skaber jeg fortællinger, der taler til følelser og sanser. Med ord, i grafisk design, i fotos og i film. Om jeg er i naturen eller i gang med en opgave, gør jeg det med indlevelse, hjerte og passion. For der opstår det unikke, der mærkes det. Naturen er faktisk med mig hver dag, også når jeg ikke er i naturen. Jeg planter et træ, hver gang jeg løser en opgave, og jeg forsøger at træffe bæredygtige valg i alt jeg gør. Vores børn fortjener nemlig en renere og smukkere jordklode, end den er nu.